Hej, her har vi Anton. Han er min hund. Han er en springer. Meget sød en af slagsen. Meget bøvet. Han er god nok. Han er faktisk rigtig sød. Han kunne jeg rigtig godt lide. Vi har også en anden, der er en Jack Russell. Den ser jeg lige om lidt. Her har vi Anton. Han hedder Anton, hvis jeg ikke får sagt det. Han er en rigtig, rigtig sød hund. Vi ses lige om lidt, hvor jeg kommer hen til Theo. Og her har vi ham så. Det er en Theo, Jack Russell. En Theo-hund. Et rigtig knurredyr. Han knurrer rigtig meget. Men han er også sød. Og så undrer jeg over, hvorfor han er så lille. Det gør jeg nok ikke. Men det for, så kan han gå i revgrav. Ligesom vores anden hund, han kan så jage fugle op. For min far, han er så jæger. Ja, her har vi Theo. Og det var alt om vores hunde. Så kan jeg også lige se min kat lige om lidt. Hej igen. Jeg kunne ikke lide min kat, men hej.